indtil min nabo kommer skrigende ud og beder ham om at stoppe bilen, fordi du ligger under bilen, Nadja. Der sker så også det, at naboen bliver ved at påstå, at han bakkede dit ene ben over. Hun påstår, hun så, at hjulet kørte over dit ene ben. Ja. Og vi tager den her flyverdragt af dig, eller hvad det er også her, men vi kan ikke rigtig se nogen blå. We are not your ordinary family. Hej, mami. Hej, skatter. Jeg har lige tænkt over noget, og det er, at vi skal lave en quiz, hvor jeg stiller dig spørgsmål om mig, og så skal du svare. En quiz? Okay. Ja. Jamen, det er da i orden. Okay. Så går vi i gang. Hvor gammel er Nemo? Nemo? Ja. Altså, du fik Nemo, da du var gravid med Holly. Og Holly, hun er 4,5. Så jeg gætter på, at Nemo er 5 år. 5 år. Ja. Ja, ej, hvad er god. Det er han også. Han er lige præcis 5 år i den her måned. Ej, hvad er god. Super. Ja. Ej, hvad er det for noget musik? Det er dem, der sidder og ser min video. Nej, det er din musik. Ja. Okay, næste spørgsmål. Ja. Hvor gammel var jeg, da jeg fødte Holly? Altså. Det kan jeg hurtigt regne ud. Okay. Stine bliver 28. Nej, vent lidt. Jeg er 46, ikke? Og du er 26. Du er 25, ikke? Ja. Du er 25. Vi siger, du er 26. For det er du lige om lidt. Ja. Og Holly er 4 år. Så siger vi 4 for 26, så det er cirka 22. Ja. Jeg er 21. Okay. Tæt på. Okay, næste spørgsmål. Ja. Hvordan var jeg, da jeg var lille? Altså sådan, på Hollys alder. Da du var lille? På Hollys alder? Ja. Jamen altså, jeg tror, du skal holde kameraet lidt op, først for at dobbelt hen, når du holder det slangen. Nå, undskyld. Okay. Jeg synes, at det så får lidt mere. Ja, det er godt. Jeg retter lige herne lidt op, ikke? Nej, altså, da du var 4 år, jamen altså, du var ikke helt lige så udadvendt som Holly. Nej. Du var en hyggefis. Du kunne godt lide at være derhjemme med mor og far. Og se tegnfilm med din sut og chips. Hvis du kunne få chips dengang, var du rigtig happy. Men du havde også 3 små søstre at lege med. Altså, I var 4 små piger på samme tid næsten, ikke? Der er jo med dig, næsten alle dine søskende, så du havde jo mange legekammerater derhjemme. Ja. Men jeg husker dig egentlig som lidt af en enspænder. Nå. Og mor og far dårlig, og kunne godt græde ned i børnehaven, når jeg havde afleveret dig. Nå. Ja. Så ikke helt lige så udadvendt som Holly, men stadigvæk. Holly er jo meget, hun er ikke en enspænder, hun er meget udadvendt. Det er hun. Og der var du ikke helt lige så udadvendt. Selvfølgelig var du en glad pige, og du havde da også nogle venner i børnehaven og sådan noget, men du var mest til at bare være derhjemme og hygge med mor og far. Det var fint for dig, da du var 4-5 år. Nå. Så. Hvor sødt. Ja. Okay, næste spørgsmål. Okay. Var jeg mor eller fars pige, da jeg var lille? Jeg tror faktisk, du var din fars pige. Ja. Du var daddy's girl. Altså, du ligner jo også meget din fars familie. Du ligner jo ikke mig så meget. Nej. Du ligner meget din fars familie, du ligner meget din farmor, faktisk. Ja. Det får du sikkert tit at vide. Ja, jeg vil kalde famse. Og jeg husker, du var 5 år, boede vi i terrasserne i Himmeliv Roskilde, og hver gang din far fik fri fra Stryens, han arbejdede på Stryens leverpostejsfabrik, der ligger ude i Himmeliv Roskilde, så havde du sådan en lille rød cykel, og så var du 5 år, så cyklede op på bakken og ventede på, at din far fik fri fra arbejde. Det var så sødt. Men jeg vil sige, at du var fars pige. Ja. Ja. Okay, næste spørgsmål. Okay. Hvornår stoppede jeg med at bruge sut? Sut, du elskede din sut, Nadja. Altså, det var dit bedste eje, tror jeg, indtil du var 5 år. Jeg tror faktisk, du var 5 år. Nå. Før vi fik den sut fra dig. Jeg tror også, du kan læse i dit barnes bog, at du var ret gammel, før vi kunne. Ja, din sut betød rigtig meget for dig. Ja. Så jeg tror, du var 4-5 år, før du ikke brugte sut længere. Ja. Så
Næste spørgsmål. Okay. Hvad er det bedste, du har oplevet med mig som lille? Nå, Nadia. Det bedste, jeg oplevede med dig som lille? Jamen altså, du var meget fars pige, da du var mindre. Men det skiftede sig også, vil jeg sige, til du blev mors pige. Nå. Jeg blev skilt fra din far, da du var 5-6 år, tror du var 6 år. Ja. Og der var du fars pige, i hvert fald indtil du var 6 år. Men så flyttede jeg jo og tog alle mine fire piger med mig. Og derfra tror jeg, at du blev mere mors pige. Selvom du stadigvæk savnede din far og så din far hver en weekend. Så blev du automatisk mere mors pige, fordi vi havde hverdagen sammen. Men det jeg husker mest, det var nok fra Ternehaven, da vi boede i Ternehaven, og jeg kom hjem fra arbejde om vinteren. Og Nadia stod med tophunden ud i sneen og sagde, hej mor! Og hun er helt rød næse, fordi hun bare i 3 timer havde været ude i sneen og havde overtalt hendes lille søster Simone til bare at være med. Nadia, hun elskede sne, da hun var lille. Og det kan godt være, at du ikke ligner mig udsendsmæssigt, men sindsmæssigt, og den måde du er på, og eventyrlysten, og der ligner du mig meget. Din far var meget stille og rolig, Nadia. Og ikke sådan en spontan vildbasse, som jeg er og har været som ung. På den måde ligner du mig meget. Jeg elskede også sne, og jeg elskede at opleve noget, og havde en god fantasi som lille. Og det synes jeg også, du har, Nadia. Så, ja. Næste spørgsmål. Ja? Hvad var den dårligste oplevelse med mig som lille? Den dårligste oplevelse med dig som lille, der har ikke været så mange, Nadia. Jeg husker kun gode ting, og jeg er virkelig, virkelig ønskebørn. Alle mine 6 døtre er ønskebørn. Og jeg husker en ting, som var en forfærdelig oplevelse med dig som lille. Og det var en dag, at du havde fået skateboard, og du ville rigtig gerne ud og prøve det her skateboard. Og vi boede noget, der hed Terrasserne i Himmeløv, som var meget sådan stille og roligt sted med børnefamilier. Der kørte ikke biler rigtigt. Altså, det var sådan meget børneområde. Så du fik lov som 5-årig at gå lidt ud for vores rækkehus og carporten og lege lidt på fortov med dit skateboard. Og lige pludselig kommer, jeg tror det er din storebror Kasper, løbende ind og råber, Nat, jeg blev kørt over en bil eller noget af den dur. Og Martin, far, vi far ned. Din far, han tager, der er 5 trin ned fra første sal til køkkenet i det rækkehus. Og din far, han tager de 5 trin i 1 spring. Og så løber vi ud, og han flår dig ud af armene på en dame, som står med dig. Og fortæller, at du havde siddet på fortov på dit lille skateboard, og så havde der været en bil, der holdt op på fortov. Og den her bil havde så bare bakket tilbage på fortov, og simpelthen kørt dig over. Kørt ind over dig, bakket ind over dig. Indtil min nabo kommer skrigende ud og beder ham om at stoppe bilen, fordi du ligger under bilen, Nadia. Der sker så også det, at naboen bliver ved at påstå, at han bakkede dit ene ben over. Hun påstår, hun så, at hjulet kørte over dit ene ben. Ja. Og vi tager den her flyverdragt af dig, eller hvad der er også her. Men vi kan ikke rigtig se nogen blå mærker. Men damen bliver ved at sige, at det er så mærkeligt, fordi jeg så simpelthen bilens hjul køre hans ben over. Og du græder selvfølgelig helt vildt. Men der kom så også en sygeplejerske, der boede i det område, der mente, at vi behøver ikke tage på 7 centimeter, fordi hun kigger på din ben, og der var ikke så meget som blot mærke. Så vi kunne ikke helt forstå det, men i hvert fald var du meget forskrækket over, hvad der er en bil, der er bakket der. Altså, du lå faktisk ind under bilen jo. Og ja, din far og jeg var meget forskrækket. Altså, jeg måtte jo sådan sige til din far, nu er det altså min tur til at kramme hende og holde hende. Ikke? Og vi takkede jo naboen. Jeg var ude og købe en kæmpe påskekurv, som jeg gik ind med en masse chokolader i til vores nabo og sagde tusind tak, fordi du faktisk var med til at redde Nadias liv. Og du stod i køkkenvinduet og så, at den her bil bakkede Nadia over, og du løb ud og stoppede bilen. Og han var også meget chokeret selv, ham der havde bakket over Nadia. Han var så ked af, at han holdt ind på fortovet, og han bare havde bakket bilen tilbage, i stedet for lige at gå rundt om bilen, og han ved, der er 10.000 små unger i det område, der løber rundt. Ja. Og du har jo bare siddet på dit skateboard som 5-årig, du har ikke engang gået på vejen, for du har fået at vide, at du går ikke på vejen, du må godt lege lidt på fortovet. Så kunne du ikke vide, at der er lige en bil, der bakker ind på fortoget, men det er nok den værste oplevelse, jeg har haft med dig, Nadia. Ja. Yeah. Og forskrækkelse med dig. Og utrolig nok, så kan jeg huske det. Ja, det kan du nemlig. Jeg kan huske, at jeg fik kørt mit ben over. Det har været en traumatisk oplevelse for dig. Du var 5 år. Ja. Altså det... Ja, men gudskelov, du overlever, og du bevarer begge dine ben, og yeah, der er ikke sket noget, selvom vi fik en stor forskrækkelse alle sammen. Ja. Yeah. Så...
Næste spørgsmål. Okay. Hvordan var jeg som teenager? Som teenager? Tænk, du tør spørge mig om det spørgsmål, Nata. Ja, jeg var heller ikke helt sikker. Du er altså modig her på YouTube-kanalen, kommer det jo på. Men det sjove er, at jeg var alene med fire døtre. Fire teenage-døtre, inden jeg mødte Thomas. Og det er altså sjovt, fordi Nadia, hun har en... Altså, Nadia tror, at hun var den nemmeste af alle de her fire døtre, jeg var alene med som teenager. Og Nadia, lad mig sige det meget kort, Nadia var ikke den nemmeste. Det var hun ikke. Nadia blev meget hurtigt meget selvstændig teenager. Og Nadia fik meget hurtigt smag for at ryge cigaretter. Meget hurtigt smag for at ryge på festivalen. Og fik meget hurtigt veninder, og der skulle altså bare ske noget. Og jeg sad meget som den der bekymrede mor. Men det søde ved Nadia var, at når hun så lavede noget, hun ikke måtte, så kommer hun til undskyld næste dag, og så hun som regel købte et af de der krus, hvor der står verdens bedste mor på, eller jeg elsker dig mor, eller... Og lige pludselig, jeg forleden gjorde rent, og da jeg så kiggede op i køkkenskabet, der fandt jeg fem krus, hvor der står, jeg elsker dig mor, mor den bedste i verden, og... Så begynder jeg faktisk at smile, og så siger jeg til Thomas, alle de fem kruser for Nadia. Hver gang hun laver nummer som teenager, så kommer hun hjem med sådan en krus til mig. Eller også har hun også selv lavet et ler i skolen eller et eller andet. Og det er simpelthen så sødt, det var hendes måde at sige, okay, undskyld mor. Så ja. Men jeg vil sige, at som teenager var Nadia en vild bas. Det kommer vi altså ikke under. Hun var en vild bas, og der skulle ske noget, og ja. Jeg var selvfølgelig bekymret for Nadia med teenageårene, men det er alle forældre nok med teenager, der gerne vil opleve noget. Og det ville Nadia. Der var gang i hende som teenager. Så det var vist nok om Nadias teenageliv. Sidste spørgsmål. Okay, hvordan er jeg nu? Nu er du faldet rigtig godt til ro, Nadia. Jeg er faktisk rigtig stolt af dig, og jeg synes, du klarer din morrolle så godt. Altså, du er en fantastisk mor til Holly. Og, okay. Altså, ikke fordi vi skal tale om dengang, at Holly fik cancer, men altså, du har bare klaret det hele stiv arm. Og jeg ved, at Holly har en mega plads i dit hjerte. Altså, hver gang du køber noget, så tænker du altid på Holly. Og det synes jeg bare er rigtigt. Du er en mor med stort M. Helt sikkert. Og ja, men nu er du faldet til ro. Du kan stadigvæk godt lide, at der skal ske noget. Men du er også et rigtig stort familiemenneske. Ja. Så du kan godt lide, at der skal ske noget. Men du er et stort familiemenneske. Men du er faldet til ro, vil jeg sige. Altså, det behøver ikke være det helt vilde, der sker i dit liv. Du er heller ikke sådan, der render rundt på diskotek og sådan noget mere. Altså, du er mor, og det er familien, du vil. Ja. Så det var det. Og tak, fordi I så med.